Film nummer 3, Over etagen. Jeg går nu op ad trappen. Der er en korridor her, og så er der forskellige værelser. Til venstre har vi toilet med badekar og bruser. Der er søde fisk på væggen. Det her værelse skal være Lians værelse, når vi får lidt styr på det, indtil nu han sovet inde hos os. Og lige ved siden af det har vi Marcels værelse, hvor han har bedt om røde vægge og et brunt gulv. Vi er ved at være klar med hans værelse. Der er et klædeskab, vinduer, en seng med sofa nedenunder. Og man kan da se ud her. Der er forskellige forretninger der. Kiosk og bageri, apotek og en restaurant og lidt forskellige tandlæge. Her går det så. Så går vi ned ad korridoren. På højre hånd har vi Charlottes værelse. Hun har valgt en dejlig glad orange farve. Og en piratmåtte. No entry. Her har vi den samme udsigt som før. Man kan se, at vi stadig ved at gøre det i stand, men vi mangler næsten kun hendes seng, for hun kan flytte ind. Og så er det sidst vores soveværelse. Lærens seng, men vi regner med at flytte ham ind til Marcel nu, og så ind i hans eget værelse derefter. Og vi er indtil nu sovet på gulvet, men madrasserne bliver nu brugt i Marcels værelse, så vi skal have fat på vores egen seng i dag. Her kan man se ud i haven, som I jo har set. Det giver måske lidt mere sans for proportionerne her. Og til allersidst har vi så vores tredje badeværelse her. Igen uden bruser, bare et stort dejligt badekar. Og det er en bygget skab. Og det var det. Jeg håber, I nød det. Farvel.